Så er der kantareller, masser af kantareller her i Læsø Klitplantage. For det er august, højsæson for kantareller, og så har vi magerbund og flere kvadratkilometer dækket af fyrretræer. De fleste af Læsøs fyrretræer blev plantet i årene efter 2. verdenskrig for at sikre mod sandflugt og for at genskabe øens stolte fyrreskov. Læsø var nemlig det sidste sted i Danmark, hvor der voksede fyr naturligt, og i dag er der kun ét træ tilbage af dem, 5 kilometer syd herfra, Bangsbo-fyren, der blev hentet til Bangsbo Gårde fra Læsøs Hede i 1752, og som nu måler 2 meter og 55 centimeter i omkreds. Korte nåle og små kogler, sådan så de oprindelige fyrretræer ud i Danmark. Alle de 10.000 vis af skovfyr, der står her i Klitplantagen, stammer sydfra. De fleste er vist nok fra Tyskland. Men det er kantarellerne fuldstændig ligeglade med. De vokser glimrende på den sandede bund med de 60-70-årige fyretræer. Og så er det bare at samle løs. I poser og bakker og kasser og i kurve. Og vil man ikke selv samle, ja, så kan man også købe dem ved små boder langs vejene for 30 kroner for en lille pose fuld. Og det er et stort privilegium, både fordi kantareller smager fremragende og kan bruges i en masse forskellige retter, og fordi kantareller mange steder faktisk ikke er så almindelige længere, som de har været. Det er noget, vi hører om fra hele Europa. For eksempel blev der i Holland i første halvdel af 1900-tallet fundet kantareller på alle den hollandske svampeforenings ture i skoven, men fra 1970'erne frem har man kun fundet kantareller på hver fjerde eller hver femte tur. Og på markeder mange steder i Tyskland er indhandlingen af kantareller i sæsonen bare nogle få procent af tidligere. Måske skyldes det ændringer i skovmiljøet eller i klimaet eller luftforurening, men man mener ikke, at flere svampeplukker, altså flere mennesker om det samme antal kantareller, kan forklare tilbagegangen. Mit eget bud er, at intensiv skovdrift de fleste steder med mange tætte bevoksninger har en stor betydning. Der ophobes et tykt lag af døde blade og nåle. Det kan kantarellerne ikke lide. Der sker øget fordampning af nedbør fra trækronerne. Men lige her på den lette bund under fyrretræerne på Læsø, ja, der er der heldigvis stadigvæk mange kantareller til glæde for både lokale og besøgende. Og hvordan er det så, at man kender en kantarel fra dens forvekslingsmuligheder? Jo, først og fremmest er kantarellerne smørgule og nærmest tragtformede. Og så har de på ydersiden fine forgrenede ribber, som dannes efterhånden, som frugtlegemerne vokser op. Nogle svampeplukkere forveksler dem med orange kantareller, dem man i gamle dage kaldte for falske kantareller. Men på ydersiden har de i stedet for smalle, tynde lameller, der som regel er mere orange end gule. Og lamellerne grener sig ikke, når frugtlegemerne vokser op. Deres antal er konstant fra frugtlegemet spirer frem og til det er færdigudviklet. Når man har set et antal kantareller og orange kantareller sammen, friske, og fået dem bestemt af en kyndig svampeguide, ja, så er de færreste i tvivl længere. Og skulle man alligevel tage fejl, er skaden ikke så stor. Orange kantarellerne er nemlig også spiselige. De smager bare ikke helt så godt som de rigtige kantareller. De har frem for alt ikke denne her vidunderlige faste konsistens. De er bløde og bøjelige, både i skoven og hjemme på stegepanden. I dag kommer langt de fleste friske kantareller i supermarkederne fra Østeuropa, hvor man stadig eksporterer store mængder fra. Måske fordi man ikke har dyrket skovene derovre så effektivt, som vi har her i Vesteuropa. Men det er jo en stor tilfredsstillelse selv at kunne gå ud og samle dem som her i Læsø Klitplantage. Og er man lige så heldig som jeg og har fundet et kilo eller mere, ja, hvad gør man så?
Kantareller indeholder så mange fiberstoffer, at man helst ikke skal spise mere end 100 gram ad gangen. Og så er det, man må prøve at opbevare resten. Heldigvis kan kantareller sagtens klare en uge i køleskabet, men man skal passe på, at de ikke tager smag af andre fødevarer, for det gør de altså lidt. Man kan også fryse eller henkåbe dem, men jeg foretrækker at skære dem i ganske tynde skiver, og så tørre dem i solen eller på aller laveste varme i ovnen. Så kan de holde sig i ugevis, lige til man skal bruge dem. Og når man vil bruge dem, ja, så giver man dem en tur i blenderen, og under stort spektakel kan man lave det fineste svampepulver, som kan give både brød og saucer den lækreste kantarelsmag. Velbekomme.